Jeg tror simpelthen lige, jeg bliver nødt til lige at, nu hvor jeg har tid til det. White boots, det er måske det fedeste, jeg nogensinde har haft i min butik. Så glem alt, hvad du kender fra andre mærker, der virker som heritage tyngde. Det her er en klasse for sig. Nu er det på tide at gå all in. Jeg er ekstremt glad for de støvler, jeg har fra Astroflex. White boots er bare lige en klasse helt for sig selv. Og selvfølgelig, man får altid, hvad man betaler for, i hvert fald hos mig. Hvorfor skal de her koste tre gange så meget som de andre støvler, der findes derude? Det er et ekstremt håndværk. Det vil sige, at den støtte, der er på højden her, den er ret ekstrem i starten. Man føler virkelig, der er et godt tryk over hele foden. Så den støtte, man kunne forestille sig, der mangler i alle andre sko, den er her. Og den er fantastisk i form af, hvor altså, blodforløbet i din fod bliver virkelig, virkelig godt bredt ud. Det hele er sammensat af dedikerede håndværkere, der kæmper for, at det her det skal være det ypperste af det ypperste. Det starter jo med en historie, der er helt tilbage fra 1854. Og det er Spokane i Washington, staten Washington, hvor de sidder og laver nemlig en model, der hedder Cutter og Cruiser. Altså det er lokkersko, begge to designet til folk, der skulle arbejde ude i marken med deres store maskiner i skoven. Det her er en robust, nærmest arbejdsstøvle tyngde med et moderne twist. De har bibeholdt en hæl med en western-inspireret hæl, eller hvad skal man kalde det. Det er så flot. Det er så mega flot. Det hele er jo læder. Virkelig, virkelig, virkelig skarpt skåret. Sindssygt flot. En rødlig brun faktisk. Og det her, det er selvfølgelig den sorte. For hvert sæt af de to, jeg har, der har du muligheden for at sætte en læderbeskytterlap ind under her. Det er lidt et udtryk, du kan gå med. Du bestemmer selv, om det skal være de her lædersnørbånd, som har en ekstremt god længde. Man kan lige skære dem til, når man har fundet ud af, hvilken længde man synes, man vil have. Hak dem der, hvor du gerne vil have dem. Den anden er en waxed bomulds, virkelig, virkelig lækker, kraftig snørbånd, der også fylder med. Men altså, man kan sige, det med, om man vil have lappen under, det giver den lidt mere western fornemmelse. Den er jo ellers lukket hele vejen op, så der ikke kan gå hverken småsten eller noget som helst igennem her. Og så er der hele det der med, at de er tunge. Ja, men det er godt lavet håndværk nogle gange. Der er altså også noget med, at tyngden helt nede i bunden. Altså det med at være tung i bunden. Jeg synes jo ikke, det er tungt, når man bare står på det. De er tunge her udstrakte arme. Stensikkert. Jeg er jo kun 1,76 cm høj. Med den her hæl og den her arch, der føler jeg mig en lille bitte smule højere. Og det føles fantastisk. Det er virkelig, virkelig, virkelig fantastisk. En sko med en ret høj svangstøtte. De kalder det Easy Arch. Det er noget, de har fået defineret helt tilbage i, jeg ved sgu ikke, 1800 eller andet. Og jeg ved godt, at det er en høj pris, men til gengæld behøver du aldrig nogensinde mere at købe en støvle med ind til. Den er for life. Man må sige, Astroflex har jo også en støvle, der er gennemsyet. Og det her er også et ekstremt godt håndværk. Det er noget lettere sko, noget mindre ekstrem sko i form af dens fleksibilitet, dens støtte og dens mængde af læder er bare mindre. Til gengæld så er den lige til at springe i og gå ud på gaden med. Og den har vi i to farver tilbage på lager meget, meget snart i alle størrelser. Og sådan er det bare. Det her er absolut en rigtig god støvle. Det her er absolut en vanvittig støvle. Og sådan er det bare. Skriv til mig, hvis I har nogle spørgsmål. Og husk, vi har gratis ombytning. Hvis du vælger forkert, så bytter vi på min regning. 100%. Ses vi? Skal jeg holde op med at sige ses vi? Det selvfølgelig gør vi det. Selvfølgelig.